Jesper Buch er en af Danmarks største rollemodeller, når det kommer til iværksætteri og startups. Hans personlige iværksætterrejse med fastfood-applikationen Just Eat har inspireret en hel generation af unge talenter. Han har nærmest opnået gudestatus for de helt unge, der drømmer om at være iværksættere. I dag er han mest kendt for at være den ekstra hårde løve i DR's underholdningsprogram Løvens Hule. Han deler vandene hjemme i de danske stuer, når Løvens Hule bliver vist. Enten elsker man ham, eller også kan man ikke fordrage ham. Udover Løvens Hule er han også angel investor i flere danske startups, der har fået enorm succes de seneste år. Blandt andet virksomheder som Mento, Go More, Autobottler, Shaping New Tomorrow, Bold Drinks, Basic Apparel, Backpacker Life og DM Greenkeeping. Men hvem er Jesper Buch egentlig? I den her video skal vi se nærmere på Vamdrup-drengen bag citatet. Jeg er ikke specielt begavet, men jeg har altid været fucking kickass. Vi skal undersøge, hvad der ligger til grund for hans utallige iværksættersucceser, og hvad der har gjort ham til den Jesper Buch, vi kender i dag. Husk at like videoen og subscribe til kanalen, hvis du vil se flere videoer om danske startups. Jesper Buch blev født den 30. august 1975 på Kolding Sygehus. Hans mor var kun 16 år, og hans far var 26. Jesper voksede op i Vamdrup og havde en tryg og god opvækst, selvom de flyttede en del rundt i Kolding omegn. Familien levede ikke under fattigdom, men for små midler. Det var ikke unormalt, at familien til tider spiste havregrød til aftensmad. Men det hang mere sammen med, at faren ofte kunne være væk fra hjemmet i flere dage. Så gad Jespers mor ikke stå og lave varm mad, når faren alligevel ikke kom hjem. Jespers far var iværksætter, men i lidt mindre skala. Han havde sin egen lille træskofabrik i Lunderskov Kirkeby. Jespers far var alkoholiker og havde døjet med sygdommen i mange år. Så Jesper lærte i en tidlig alder, at man aldrig skal blande alkohol og forretning. Jespers familie kom meget på forskellige krammermarkeder i Jylland for at sælge farens træsko. Det var her i en alder af 6 år, at han for første gang forsøgte at sælge sit gamle legetøj og tegneserie med Anders And i sin egen båd. Men der var ikke meget salg i gammelt brugt legetøj dengang. Til gengæld lod han mærke til, at de voksne på markederne drak mange øl og især om aftenen. Han spurgte derfor sine forældre, om han ikke kunne få lov til at gå og samle flasker om aftenen. Efter en del plageri og gode argumenter fik Jesper endelig lov til at samle flasker på markedspladsen. Han fandt hurtigt ud af, at det gælder om at være på pletten, når de voksne drak øl. Og sådan gik det, at Jesper i en alder af 6 år kunne tjene 1.500 kroner på 3 dages marked. Flaskerne blev læsset i campingvognen og pantet i brosen på vej hjem til Lunderskov. Da Jesper Buch var omkring 10 år gammel, gik han fra hus til hus og samlede gamle aviser, som han solgte til en fast pris per ton i Kolding, når garagen var fyldt helt op. Senere skaffede han sig en flaskecontainer fra Ribe, som han fyldte op ved at samle flasker fra private. Han anskaffede sig en gammel skrivemaskine. Der sad han og skrev flyers, som han kunne hænge op og smide i folks postkasser. Flaskeindsamlingen var en indbringende forretning for Jesper. Lige indtil alle de andre børn i byen gjorde det samme, og ingen af dem tjente penge længere. Hvis du selv har fundet en kreativ måde at tjene penge på som ung, så skriv, hvordan du gjorde i kommentarfeltet. Da en af de allerførste hjemmecomputere kom til Danmark, nemlig den kendte Commodore 64, skulle Jesper naturligvis eje sådan en maskine. Her fandt Jesper ud af, at han kunne købe computerspil, som han kunne sælge videre med en fortjeneste. Faktisk videresolgte han alt muligt fra hans værelse hos sine forældre. Disketter med computerspil, fjernstyrede biler, fyrværkeri og knallerter. Alt sammen på Den Blå Avis, som dengang var en rigtig avis og ikke en hjemmeside og applikation, som vi kender den i dag. På et tidspunkt købte Jesper endda også noget så specielt som en gammel spillemaskine. Den fik han dog til at sætte op på den lokale grillbar, hvor fortjenesten blev fordelt 50-50 med ejeren. Efter 9. klasse startede Jesper på Kolding Købmandsskole. Det var et helt nyt kapitel for ham. Så han havde pludselig slet ikke tid eller lyst til at køre hans lille forretning fra drengeværelset videre. På første år var der et helt nyt valgfag, der hed øvelsesfirma, hvor man startede et fiktivt firma, som kunne handle og lave forretninger med andre skoler i Jylland. Jesper var helt vild med faget. Hans gruppe opbyggede et kaffefirma med inspiration fra Mariel Kaffe, som også lå i Kolding. Jesper klarede sig igennem købmandsskolen med et snit på 7,3 på den gamle skala, som i dag vil svare til et 4-tal.
Efter sin afslutning på Kolding Købmandsskole tog Jesper i militæret i 4 år, hvor han endte som premierløjtnant. Jesper Buch havde også et kort forretningseventyr i Blokhus under det sidste år af militæret, hvor drømmen var at skabe sin egen natklub. Da han ikke var gammel nok til at have en spirituslicens, indgik Jesper at samarbejde med sin far. Ganske kort tid efter solgte Jesper sin andel, grundet for meget bøvl med faren og forretningen. Det i sig selv er en ret vild historie, som vi kan tage op i en anden video. Han søgte derefter ind på den danske eksportskole, som i dag er kendt som VIA University College. Uddannelsen var i øvrigt selvfinansieret, hvilket gjorde Jesper endnu mere motiveret. Ved slutningen af uddannelsen på den danske eksportskole skulle Jesper skrive sin afsluttende hovedopgave om en virksomhed, som ønskede at penetrere det norske marked. I forbindelse med hovedopgaven fandt Jesper ud af, at den danske ambassade i Norge søgte en praktikant. Den mulighed takkede han ja til og var sikker på, at det ville være godt for hans CV at have været hos Udenrigsministeriet. Efter at være blevet indlogeret i Oslo, sad Jesper en aften ved sin computer. Han var sulten, og der var intet i køleskabet. Han ville gerne bestille en pizza, men han havde ingen anelse om, hvor han skulle ringe hen for at bestille. Der var heller ingen tilgængelige pizzerier på internettet, der han søgte. Det var netop i det her øjeblik, at ideen til Just Eat blev til. For at forstå historien omkring Just Eat, skal vi tilbage til år 2000. Det oprindelige koncept blev nemlig ikke udviklet af Jesper Buch, som mange tror, men af to separate grupper i Danmark samtidig. Den ene gruppe hed Just Eat, som vi kender det i dag, og var ledet af Christian Frismot, mens at Jespers projekt hed Foodzoom. Da de to iværksættere fandt ud af, at de i bund og grund havde gang i samme projekt, besluttede de sig for at fusionere og samarbejde omkring Just Eat. Just Eat gik i luften i august 2001, og allerede i midten af 2002 havde Just Eat formået at nå et ordreniveau på omkring 200 ordre om dagen i over 100 forskellige danske postnumre. I 2004 var over 500 restauranter tilmeldt på Just Eat. I 2005 havde virksomheden rundet hele 750 restauranter i Danmark. Der var 9 fuldtidsansatte og 15 deltidsansatte. I 2005 blev alle selskabets aktionærer, undtagen angel-investoren Carsten Mikkelsen og Jesper Buch, købt ud af en dansk rigmand fra Hongkong. Samme år valgte Jesper at starte forfra og gøre det hele igen, bare i England under navnet Just Eat UK. Han forsøgte sig også i Island, Sverige og Irland, og den dag i dag har selskabet mere end 3.000 ansatte. I 2008 lurede finanskrisen, og Jesper solgte i denne periode sin aktier i Just Eat til Index Ventures. I 2011 solgte Jesper sin sidste aktie i Just Eat, som han nok skulle have holdt på nogle år endnu. For senere hen blev Just Eat solgt for intet mindre end 52 milliarder kroner, hvilket kunne have givet et større milliardafkast til Jesper. Efter salget af Just Eat på et 3-cifret millionbeløb, lever Jesper i dag af at være angel investor. Udover at have sat sit navn fast i den danske erhvervsverden, er Jesper også blevet kendt hos den brede befolkning i Danmark. Det skyldes, at Jesper har optrådt som løve i det populære tv-program Løvens Hule, der gennem flere sæsoner har været populært hos DR. Jesper har med sin deltagelse gennem flere sæsoner været kendetegnet ved at være den hårde løve, som ofte er kold og kontant. Nogle mener sågar, at han er iværksætternes version af X-Factor-dommeren Thomas Blachman. Det betyder ikke, at Jesper ikke har hjertet med sig i programmet. Der er flere eksempler på, at Jesper vælger at investere med hjertet. I sin deltagelse har Jesper investeret i en lang række virksomheder. Størstedelen af dem har været succesfulde, og derfor slår Jesper sig ofte fast flere gange i diverse medier som værning succesfuld angel investor. Nogle af de mest indbringende investeringer er Autobottler, GoMore, Minto og Shaping New Tomorrow. Når Jesper Buch investerer, er han dog ikke alene. Han har i flere sammenhæng ytret, at han synes, det er sjovere at skabe succeser med andre, og man ikke kan være god til alt alene. Derfor er Jesper medejer Gorilla Capital APS, sammen med erhvervspersonerne Mathias Mølle Dalsgaard, Christian Lejean, Leif Nørgaard og Henrik N. Østergaard. Gorilla Capital består af tidligere iværksættere, som alle har skabt virksomheder med værdiansættelser på over 300 millioner kroner. Derfor er det nogle erfarne personer, som hjælper med vidensdeling, netværk og kapital med det formål at accelerere virksomheder. Tusind tak, fordi du kiggede med. Hvis du kunne lide videoen, så del den med dine venner, familie og kollegaer. Det hjælper kanalen rigtig meget. Giv videoen et like og kommenter nede under om, hvilken dansk iværksætter vi skal kigge på næste gang. Endnu en gang tak, fordi du kiggede med.